igen. Før du lægger vejen ind forbi det der er tilbage af mig. Skal du vide en solskinsdag kan ende med regn. I det perfekte liv vil jeg lave fejl, så ikke kom for tæt på. Tag din skudsikre vest på. Hvis jeg ringer op igen, så læg på. Jeg har mere at miste, hvis jeg lukker dig ind. Jeg er med dig hele vej. Det er for evigt, evigt, baby. For evigt, evigt, baby. Det er for evigt, der er ikke nogen, der kan stoppe os. Ved godt, vi er skadet, men det går nok. Ja, det går nok. Og du hader, når jeg synger for dig. Det er det samme, der begynder forfra. Vi gør det om og om igen. Dig, mig, hele vejen. Bare vær stille og lad mig tage dit tøj af. Dig, mig, hele vejen.